Hey, Mamsi, hvad så? Ej, det er bare lige fordi, jeg står og tripper lidt i det grønne felt over et psykofroden express offer. 79 bananer, så endelig sms og 5 gigs. Og hvis du er daddy og sponsor, så kan jeg så cracke boksen maksimalt. Men Mamsi, nu når I sparer så sygt meget, så er det bare fordi, jeg tripper lidt over et par mega nice støvler. Ja. Det er nogle vinterstøvler, der er pels på og sådan noget, ikke?